Om et øjeblik ankommer vi til DR Ramasjang. Alle passagerer bedes spænde sikkerhedsselen, da dit land med masser af sjov og go bang bang. Bang, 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 bang. Vi kommer ind i storbyen, hvor alt kan ske. Og det er ikke kun i storbyen, at man altid ved. Og hele byen kan du høre den næste. Og hele byen kan du møde det sygeste. Kan Petrodokkerne, de får mig til at grine. Jeg hænger ud med Jakob og Signe. Og op kommer der en skærm, som man altid kan se, når der går Ramasjang i dit TV. Til parken, ja. Hvor bilkongerne, de flyver på bakken, ja. Det her, hvor solen den skinner, og hvor fuglene kvider. Til der står min ven Bamse, men nu må vi videre. Vi hopper ned til nørderne, der har det så skægt. Og de fortæller os, at kyllinger, de kommer fra æg. De siger til os, at vi skal hoppe ind i skoven, men så kan vi lege med dem i bussen fast, ja. Thank you.